Alex, velkommen tilbage til Olle Mods 8. Der er gået nogle dage siden sidst, og det giver jeg skylden på Diablo 4. Det kom i open beta, og så prøvede jeg det, og så har jeg spillet det. Så. Men vi er tilbage nu. Tak for jeres kommentarer, og jeg læser dem alle sammen, og jeg vil gerne høre, hvad I har at sige, og hvis der er noget, jeg gerne vil se og sådan noget. De her ting, vi har samlet op undervejs, de her apotheosis items og gems her, er der nogen, der har spurgt om, hvad er det, man gør med dem? Hvis du finder et item, der har sockets, hvis I kigger på den her, den har to empty sockets nede i bunden, der kan du bruge de her gems og putte ind i, og der skal du bruge en af de her smithing tables her. Så putter du den der ind, og så de her gems, de har forskellige egenskaber. Så lad os prøve at putte to af dem her speed i. Sådan, så hvis I kigger nu, så har den, ja, den har faktisk tre med total speed, så når vi tager den her på, så kommer vi til at løbe rigtig hurtigt. Og så har den alle de her andre bonusser. Og I kan se alle de her gems her, de har forskellige ting, de kan gøre. Nogle af dem gør, at du angriber og gør mere skade, eller du sætter ild i folk. For eksempel sådan en lock, den gør, at der er flere ting i kister, og når monsteren dør, så smider de flere items. Og de gør alle mulige forskellige ting, de her gems her. Det du også kan bruge dem til, de der gems, det er, og det er derfor jeg siger, at du skal tage dem så god kvalitet som muligt. Prøv at tage nogle af dem her, vi fik mange af. Så kan du tage en, jeg skal lige se, min magnet er slået fra, så kan du tage en af dem her og smide på jorden. Boop. Hvor røg den hen? Røg den ind i den her? Tror jeg, den gjorde. Ja. Sorry, jeg skal lige slå den der magnet fra. Sådan. Nej, det var ikke sådan, man gør. Slå magneten fra, sådan. Okay, så burde jeg kunne smide den her på gulvet. Boop. Og så bliver den liggende, og så tager du en anvil og dropper ned ovenpå. Og så får du det her, der hedder Gem Dust. Og det kan du bruge til at lave nogle maskiner, hvor du kan lave flere og bedre udgaver af de her materialer og de her armor og gems. Så du kan simpelthen craft din egen armorstykker, og du kan craft din egen gems. Men jeg er ikke kommet dertil endnu. Jeg vil bare lige vise jer, hvor langt jeg er kommet, og hvad jeg bruger det til. Og den her hat her, vi har nu, hvis vi tager den på, så kan I se, så kommer vi til at løbe voldsomt hurtigt her, fordi vi har fordi vi har speed på den her hat. Og jeg har også speed på den her bue, så nu er vi voldsomt hurtigt. Men, okay, ingen fall damage, godt nok. Jeg har lavet det her armor set her, All the Modium, og det var det, vi skaffede sidste gang. Det er det første materiale, de her tre All the Modiums materialer. Og der craftede al armoren. Jeg craftede en hakke, som I så. Med, jeg har fået op til Fortune 4, og har lavet en med Silk Touch, og så har jeg lavet en skovl og en økse også, fordi de går aldrig i stykker, og du skal aldrig reparere dem, det er rigtig fedt. Se, hvad laver du her? Kom, du skal, kom her. Kom. Stå stille. Hvorfor døde du ikke af det? Du burde dø af det. Nå. Jeg har nemlig også lavet det her svær her. Det er Supremium Sword. Og det starter med at have en attack damage på 24. Og siden da har jeg så puttet en masse ting på. Leech gør jeg hele, når jeg rammer noget. Lifestealing gør det samme. Frostbite gør, at monsteret har en mulighed for at blive frostet og stå stille. Bane of Rapaports kender det imod æderkopper og sådan noget. Looting, Sharpness og Mythical Enlightenment gør et eller andet, jeg ikke lige ved, hvad er lige nu. Men det har jeg fået på. Og den måde, du kan lave enchantment specielt til et item, det er, at vi har noget, der hedder tomes herinde. Så hvis jeg vil lave en masse enchantments, der kun passer på et svær, så i stedet for bare enchant en bog, så kan du lave en bog her. Accept weapon enchants. Og det skal du så blive blaze powder, jeg er god til at tale, og bøger. Og der er nogle her til chest plates og leggings og boots. Så hvis for eksempel jeg forsøger at få, jeg vil godt have infinity, på min bue her, jeg har. Så kan vi lige prøve at gå herned. Jeg har ikke flyttet det her ned nu. Og så hvis jeg enchanter dem her, så får jeg kun bow enchant herinde. Og ikke andet. Oh, jeg har ikke mere, lapis. Det var jo så vanligt. Jeg har masser af det oppe i mit system deroppe. Så nu får vi quick draw, true shot og flame. Det er alt sammen bow enchants. Potato recovery er så alt sammen bow enchants her. Og jeg har ikke fået, hvad hedder den, Infinity nu, det er ret irriterende. Jeg vil gerne have Infinity. Volley, Soulbound, lad os se, om der er Infinity en af dem. Nope, der var heller ikke Infinity. Det bliver bare til en almindelig bog bagefter. Heller ingen Infinity. Og 3. Ingen Infinity. ja. Der var ikke nogen. Men det er alle sammen, som I ser, det er alle sammen
en chance til buen. Så det er en rigtig god måde, og hvis du skal bruge en speciel intern, så gør det på den måde. Det er rigtig godt. Lad os prøve at se. Jeg kan ikke, udover det, så tror jeg ikke, jeg har opgraderet andet. Jeg har lavet den her pickerang her, og der skal du bruge noget, der hedder Heart of Diamond. Og den måde, du får en Heart of Diamond, det er nede i caves, der kan du møde de her stonelings. De spawner i total mørke. Og de har, de vil altid droppe en Heart of Diamond, og så har de et random object, de går rundt med i hænderne. Men du kan ikke skyde dem med bue og pil. Hvis du gør det, så bouncer pilen bare. Og hvis du går hen til dem, så teleporterer de væk. Så det, du skal gøre, det er, at du skal angribe dem hurtigt. Lad os sige, den fakkel derovre, det er en af dem. Hvis jeg går hen til den, eller bare sniger mig hen til den, så vil den teleportere væk. Så du skal overraske dem. Du skal sådan komme på en måde, hvor den ikke ser dig, og så angribe den. Fordi du får kun én mulighed for at angribe den. Så teleporterer den væk. Så de er lidt svære på ramme på, men det lykkes. Og så kunne jeg så lave den her pickerang her. Den er ikke svær at lave. Du skal bare skaffe det der Heart of Gold, og det kan være svært. Og så har jeg enchantet den med Silk Touch. Fordi det, jeg så kan bruge den til, det er, at jeg kan samle ting op på afstand. Og jeg bruger den specielt til spawners. Men hvis vi tager et eller andet item, en busk, og så skyder den her på den. Måske lige vente, til den kommer tilbage. Hvad hentede den? Den hentede et blad fra et træ et eller andet sted. Så kan jeg mine på den her måde. Og så tager den Silk Touch'et med tilbage, og det gælder også for spawners. Kan I huske sidste gang, hvor jeg lavede en masse spawner, jeg samlede dem op med Silk Touch? Det kan du også godt med en hakke, men det tager frygtelig meget durability, hver gang du gør det. Det tager 100 eller 200 durability, hver gang du bruger den, så du slider hurtigt en hakke op. Og derfor har jeg lavet det på den her og på den her nu. Så skal jeg bare have skaffet noget mending på et tidspunkt med vores villagers derop. Det er vi ikke helt kommet til endnu. Okay. Kan I huske, vi satte den her mob frem op for et stykke tid siden? Og den har kørt meget, det er rigtig fedt, vi får alle de her mange ressourcer. Og vi fik også en masse armor og sådan noget, det var rigtig irriterende. Så det jeg har gjort, det er på den her storage controller her. Der tager jeg items ud herinde fra den her item pipe, og der har jeg lavet et filter. Den her ultimate pipe upgrade, den kan også lave filtre, og der kan jeg sige for eksempel, hvis der kommer et item, jeg ikke vil have, så kan jeg putte det ind i filteret, så kan jeg sige add, og hvis der kommer for eksempel en magnet, så kan jeg shift-klikke den derop, og så er det vigtigt at slette det data, der står i det felt her, sådan, fordi ellers så vil den ikke tage det, hvis for eksempel det er et armor item, som der kommer masser af, så kan de have forskellige durability, de kan have forskellige enchants, og hvis du så sletter det der, hvis du sletter det hernede, boop, så tager den alle af den slags, og så siger du submit, og så vil den tage dem og putte ud her. Og i starten havde den til at putte ud i en kiste, indtil jeg var sikker på, at filteret virkede, og nu har jeg så sat en trash can op, så alle de items, der kommer herinde, hvis jeg for eksempel fjerner den her, så vil jeg nok se, at der begynder at dukke nogle items op herinde. Og det er de items, der bliver filtreret af den her. Hvis vi lige kan få nogen til at spawne derinde, hallo? Og de har så ikke nogen, de har ikke noget armor på og sådan noget, dem der. Der kommer en varmer. Hej, kan du lige gå hen i den der vand? Så. Tak. Jeg ved ikke, hvorfor det kommer der ind i. Er der ikke kommet noget nu? Det kan være det derfor. Nå, imens vi venter på den der, så kan jeg lige forklare herover, der har lavet en maskine, der hedder en XP Solidifier. Og det er fra den her mob utilities her. XP Solidifier, den er herinde et eller andet sted her. Den er ikke svær at lave, og det den gør, det er, at den konverterer XP, så vi har den her tank med XP herinde. Se hvor meget vi har nu. Der er 500 spande. Og når jeg så putter dem herinde i, jeg prøver at tænde for den, så laver den XP'en om til noget, der hedder XP Jelly Babies. Dem her over, der dukker op her. Og den her craft, den her mold, der er herinde, den skal du lave ud af en spand, og så med nogle gold nuggets. Og så kan du putte den i igen, og så får du et hul i midten. Og så står den her craft og laver dem om til de her XP Jelly Babies. Dem kan vi bruge til nogle forskellige ting. Jeg slukker lige for den der igen. Lad os se, at der kommer noget herovre. Nå, ikke nu. Men det er sådan, den fungerer. Nu ved jeg ikke, hvad den der pipe, den er blevet af. Det er også ligegyldigt. Vi kan komme tilbage til. Åh, nej, her der er her. Se. Ja, se, nu kommer det herind. Åh, nej. Åh, okay. Der, vi skal have den der på igen. Så det bliver. Nå, det er fordi, jeg har sat den der til at tage ud, i stedet for at, altså tage ud af den, i stedet for at putte ind i kisten. Ja, se, nu tog den det hele ud igen. Se, det var fedt. Fordi den sorterer derfra. Og så smed den alle de der items ud. Jeg ved ikke, I nåede at se, det er bare en masse der. Det var fedt nok, det virker. Okay, jeg er glad for, at jeg forklarede noget, du ud. Okay,
De her XP Jelly Babies, dem kan vi spise, hvis vi vil. Og så får vi skal nok XP. Men det, du skal bruge dem til, det er den her maskine hernede. En Entity Spawner. Og den er herovre et eller andet sted. Den her, den skal du bruge de her Solic XP. Og den laver du ved de her XP Jelly Babies. Så du skal starte med at lave den anden maskine. Og så laver den her maskine, den er heller ikke svær at lave. Og den kan du så sætte på jorden. Den skal ikke have noget strøm, men den skal have et redstone signal. Og inde i den skal du have de her XP Jelly Babies. Og så skal du putte et æg ind i. Og i det her tilfælde har jeg et chicken egg. Og når jeg så tænder på den, så vil den her ind begynde at bruge en af de her til at spawne et monster. Boop, og så kan jeg slå den ihjel, og så får jeg items fra den. Det er rigtig fedt. Den måde, du laver et æg på, det er, at du laver de her mob swaps. Og de er nemme at lave. Det er bare to uld og en pind. Og så finder du et mob, du gerne vil tage noget DNA fra. Jeg lige så jeg kan finde et. Jeg tror nok, dem her dropper emeralds, hvis jeg husker korrekt. Det kan godt være, at de gør det i den her. Det er ikke, så vi kan møffe nogle af dem og se, om vi kan få dem til at droppe emeralds. Og det gør de det nogle gange. Så tænker jeg, det er måske en måde at skaffe en masse emeralds på. Så begynder det at regne, det her sikkert. Så man har ikke looting helt vildt på det her. Looting 4. Og de dropper ingenting. De dropper deres crossbow. Hallo, hej. Hvad skete der der? Hvad var det? Så er det bare ligesom et spøgelse eller sådan noget. Nej, nu har jeg fået... Okay, det er godt, at jeg har mælk med. Nå, men jeg vil se, om jeg kunne finde en af dem her, der droppede... Hvad hedder de? Emeralds. Det gør de åbenbart ikke. Det kan være, det er... Jeg tror, det er ham med øksen, der dropper emeralds, faktisk. Ja, det tror jeg, det er. Så den der vil vi gerne have. Hyt med dem der. Okay, jeg leder videre. Grand Immunities. Knockback. Det er meget nice. Yes, og hvad er det her? Okay. Jeg tror ikke, der er noget her, jeg vil have. Jeg leder videre. Jeg er på vej ud. Jeg har sat den her Nature's Compass til at finde en swamp. Fordi jeg kunne godt tænke mig en slime. Jeg fandt jo aldrig en slime spawner. Hov, der skal jeg ting og sørge derude. Og jeg er ved at være her nu. Til den her... Hvad siger den, hvor langt er der? 100 blokker i den her retning. Så det her, det må være en swamp her et eller andet sted. Jeg kunne godt tænke mig en slime. Jeg ved ikke, om der er nogen... Hvad er du? Slimy nest? Nå, det er bee-tool. Der er sådan nogle productive bees her i. Okay. Men jeg så det her. Hvad er det her? Det er en eller anden form for village. For de her All the Modium Boots her. De gør, at jeg ikke tager fall damage. Så hvis vi ser her. Au, okay. Så hernede var hende, jeg ledte efter. Boop. Sådan. Nu fik jeg heksens DNA her på. Okay, nu har vi den her mob sword. Den... indeholder heks-DNA. Altså fra en witch. Så jeg kan finde slime også. Det gør vi lige kan nakke. Hvad er det her, hun står hernede ved? Var hun ikke lige her? Hallo? Dame, der er du. Hvem har smidt ting efter mig? Fordi dem her, dem skal vi nemlig bruge på et tidspunkt. Og så træls, at skulle jeg lede efter hekser. Men nu kan jeg spawne alle dem, jeg vil. Jeg vil lige se og vente til det bliver mørkt. Jeg skulle bare slå 10 af dem ihjel. Mahogany sapling. Det her det er sådan en hekserai, tror jeg nok. Ja, hekserai. Så det her med at være en hekserai village. Der hænger herb drying der. Okay, hvad har vi her? Flere herbs. Okay. Jeg venter lige til det bliver mørkt. Det gør det lige om lidt. Det er sunset. Og så ser jeg, om jeg ikke kan finde slime. Fordi jeg vil nemlig godt have en slime. Hvad hedder det? En slime DNA. Det må være her. Hvor er swampen? Er det det her? Er det her et lille bitte stykke? Er det det der swamp? Er det en mere af de her? Det er åbenbart en mere af dem der. Okay, jeg holder lige lidt øje her. Så spawnede der endelig en hernede. Hvad skete der der? Nå, det er noget med, jeg har... jeg har et eller andet item på. Ja. At når der er nogen, der angriber mig, så kan de lyne så ned. Hov, dem har jeg ikke set i lang tid. Jeg plejer at sove. Kan du se her? Hvor? Hvad sker der her? Hvad er det her for nogen? Ingen anser mig, der sker lige nu. Okay. Hjælp. Okay. Hjemme. Sove.
skræmmende ting gå væk, please. Oh, men nu fik vi noget DNA, og det kan vi lige, jeg kan lige vise jer, hvordan vi skal bruge det. Så er vi tilbage igen. Jeg skulle lige have noget frokost. Vi har fået de her mobswarps her, og hvis vi tager U på dem, så skal vi bruge en bucket of essence, som vi har, og så den her, og så en eller anden seed. Og så putter vi den der derop. Og så får vi den her chicken feed, der bliver lavet om til en slime egg. Og vi kan lige gøre det sammen med den her. Sådan. Og så får vi en her, der bliver til witch. Og dem skal vi så fodre til et en høne. Og heldigvis, det er derfor, hønen er herinde i. Så hvis vi lige spawner et par stykker af dem, så skal vi bruge det her chicken feed på dem, og så eksploderer de. Happy birthday, Jocko! Og så får vi en lille sang. Ja, beklager, lille ven. Det er på en god kurs her. Okay, så kan vi slukke for den der igen, og stikke ham der i ansigtet. Og nu har vi så fået et slime egg og et witch egg. Så kan jeg putte det her herinde i stedet for. Tænde for den der. Og så får vi slimes. Og jeg har lavet nogle af dem her allerede. Au! Og det er det der lightning der, det gør et eller andet. Den laver nogle, jeg ved ikke om det er nogle ghost udgaver eller et eller andet. Hvor blev den af? Wow, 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 okay, så er det slet ikke på det. Jo, ja, det er slet ikke på det. Nu er det ikke helt. Hvad er de op med det? Er de hoppet udenfor, eller hvad? Der er en, der er stukket af. Run for the hills! I see you. Get back here. Sådan. Okay. Så på den måde kan vi få den mob, vi gerne vil have. Og nu har vi, hvad var vi havde herinde? Det var et slime egget. Og det samme kan vi gøre med heksen. Og det skal jeg gøre på et tidspunkt, fordi jeg skal have en masse af de der hatte, som jeg snakkede om. Okay? Og jeg havde nogle andre i forvejen, så jeg har cow, så hvis vi skal bruge noget læder eller noget mælk, det skal jeg faktisk nu. Dem der har jeg fundet, tror jeg nok. Men ellers så kunne jeg lave dem på samme måde. Den her har jeg lavet, så jeg kan få masser af ghast tears. Så har jeg lavet en, nej, den fandt jeg også, den der parrot. Den har jeg lavet. Den fandt jeg. Og dem her har jeg også fundet. Og jeg prøvede at lave et mimic spawn, men man kan ikke, jeg kan ikke lidt bruge det inde i spawneren. Den vil ikke spawne dem. Det er simpelthen ikke muligt. Så hvis jeg putter den her ind i, og så siger spawn. Så når den her bliver fyldt op, så er det meningen, at den skal spawne en mimic. Men sker ikke noget. Der står bare attempting spawn. Så den, jeg har lavet helt al den der proces for, at jeg skal ned og finde en mimic, en af dem her nede under jorden, og så swap ham, og så lave et æg, og de der ting, for at se, om jeg kan spawne ham, men det kunne jeg desværre ikke, fordi det er dem, der smider de her artifacts hver gang. Flere kitty slippers, som har nogle stykker af efterhånden. Så på den måde kan du få lige, hvad du har brug for. Lad os se, vi skal bruge en cow, fordi jeg brugte min spand mælk, der ham, der han smittede mig med sin, hvad? En lille ko? Jeg minder mig om den der chokoladeko. Tysk chokolade. Okay, men sådan kan du bruge den der. Og du kan også sætte den op, sådan så den der maskine, der laver de der jellybabies, putter dem direkte ind i den her, og så spawner dem i det samme rum, og så kan den stå og køre om og om og om igen på den måde. Så det er en rigtig god måde at få nogle specifikke ressourcer på. Vi er tilbage her i Twilight Forest, lige ved siden af vores portal her, fordi vi spawner lige ved siden af en af de her Leech Towers her. Og hvis vi kigger på vores questline her i Twilight Forest, så det første vi gjorde, det var, at vi nakkede ham der, den der nakker, den der slange der, som vi skød med bue og pil. Jeg skal lige have nogle pile frem, faktisk. Men hvis jeg husker det, så kan vi slå magneten til. Sådan. Og der er et skelet derovre, det er fint. Lad os prøve at gå ind og se, om vi kan nakke ham bossen. Han er nemlig herinde. Jeg har været inde og lyst det mest af det herinde op. Nu har jeg jo Night Vision, men her var en skeletsporn. Jeg kan lige prøve at vise den der. Hvor er den henne? Den er herinde et eller andet sted. Kan I lige lade mig være et sekund? Jeg skal lige kigge i min taske. Lad mig lige være. Den var her, jeg så den der. Okay. Gå lige væk. Men den her kan nemlig gøre sådan her. Og så er den lige der, skeletsporneren. Og den måde kan jeg hurtigt samle en masse spawner op. Men lad os lige løbe op i toppen. Og det er faktisk ikke engang det her tårn, jeg har lyst op. Det må være et andet lidt, jeg har røvet. Men når vi kommer helt heroppe i toppen, så spawner ham her bossen. Han ser sådan her ud. Det er en lidt speciel fight. Jeg kan ikke gøre nogen skade på ham. Hvis jeg slår på ham, så sker der ikke noget. Nu duplikerede han sig selv, I kan se. Men ham der, han er mørk. Nu er det der også en duplikat. Vi skal finde ham, der har en lys krone på. Skal vi lige lade være med at falde ned. Og lige op. Okay, og han skyder nogle forskellige ting efter os. Og det vi skal holde øje med, jeg slår bare ud i luften her hele tiden nu.
Fordi de skyder nogle forskellige ting, og en af de ting, de skyder, det er en enderpørl. Nogle af dem springer i luften, men nogle af dem er almindelige enderpørl, og dem skal du skyde tilbage i hovedet på Leechen. Så nu ramte jeg ham en gang, nu har han mistet det af sin skjold. Og det er fordi, jeg har reboundet en lille enderpørl tilbage på ham. Så jeg skal hele tiden vide, hvem af dem, der er den rigtige. Det er ham i midten. Og så skal jeg bare kigge på ham, og så slår jeg bare ud i luften. Så de her enderpørls, de skyder mod mig. Falder vi ned hele tiden. De skal ramme og ende på ham bossen. Hvor er han? Han er der i midten. Hvis du forlader det her rum, så følger han efter dig, og så kan det blive en virkelig svær kamp. Hvis du skal til at slås ned på trapperne og sådan noget, det er virkelig umuligt. Og det er godt, jeg har den her armor på. Det er en virkelig god armor, men den er så langsom. Jeg er så vant til at løbe hurtigere nu. Den der hurtige hat, jeg lavede, det var faktisk fordi, at jeg var træt af at bevæge mig så langsom. Nu er vi nede på to. Der er ikke specielt meget strategi i det her, andet bare blive ved med at bevæge dig fra side til side. Så, nu har han ikke flere skjold. Nu begynder han at teleportere og summon monster. Og så vi skal nakke ham. Ah, så er det godt. Og fordi jeg har godt svært, så tog det ikke ret lang tid. Okay? Så han er død nu. Hvis vi kigger herinde, så er den her nu låst op her. Når jeg lige snart samler det her item op. Vi skal lige vente på... Der er en her, der kommer op, der vil lege. Så der godt, ven. Sådan. Og herinde, der får vi nemlig hans hoved. Sammen med nogle andre ting. Vi får blandt andet et scepter. Der er nogle forskellige scepters, man kan få. Den ser god ud. Vi kan tage dem der. Og så skal vi af med noget af alt det her, jeg gider have. Den der. Det der. Ja, så godt dig, ven. Væk, væk. Væk. Ja, det kan jeg også gøre senere og rydde op i mit inventory. De bliver bare ved med at komme. Man kan ellers komme ud herfra. Det kan vi gøre den. Jeg smed en økse. Det var ikke det, jeg ville. Jeg kan bare min hul sådan her. Okay, så er vi ude herfra. Og nu er vi nakket boss nummer 2. Så hvis vi kigger herinde, så har vi klaret den der. Og den næste, det er, vi skal finde en swamp. Og hvis vi kigger på vores kort her, så har jeg været rundt omkring for at lede efter forskellige ting. Og en af dem her er en swamp. Der er nogle hollow hills her. Så det er så den næste boss. Det der, der skal vi hen til en swamp. Men det må vi gøre næste gang. Fordi jeg kunne egentlig rigtig godt tænke mig at komme lidt videre med den her hovedquest her oppe i toppen. All the modium her. Den her. Getting started nummer 2. Der skal man nemlig finde unobtainium. Og det er derude i the end. Så for at komme til end, så har jeg lavet dem her. Og så skal vi prøve at se, om vi kan finde ud af, hvor end er henne. Så nu tager vi lige home, tømmer min lommer, og så finder vi endportalen, håber jeg. Så tror jeg, jeg er klar. Jeg har taget nogle tomme flasker. Se, hvor er det i den retning, den her flyver. Hvor blev den af? Den der vej. Okay, og det er den eneste retning, jeg ikke har været nu, åbenbart. Okay, jamen I kender rutinen, der ser, faldt den ned. Jeg ved ikke, om den faldt ned, eller om den gik knus, det ved jeg ikke. Det er også ligegyldigt. Vi flyver den her vej et stykke vej. Sådan. Jeg skal generere alt det her, så det går ikke helt så hurtigt. Specielt ikke, når jeg optager. Skal vi stadigvæk den her vej? Det skal vi. Okay, jeg bliver ved med det her, til vi finder det. Og så kan vi prøve at grave ned, og så vi kan finde det rigtige sted sammen. Okay, så er vi ved at være her. Hvordan kommer vi ned til den her? Fordi den synker ned her nu. Ja, lige her. Så lad os se. Vi skal ned. Og se, hvad vi har hernede. Der er nogle monster et eller andet sted. Der er noget kul. Det går heldigvis ret hurtigt. Jeg fandt en spellbook på vej herud. Så jeg tænker, jeg vil prøve at bruge ind i det andet. Fordi den kaster en fireball, som den derefter laver om til is. Og det kunne måske være meget cool inde i det andet. Hvor langt ned skal vi, hun? Det må være hernede. Her var den. Okay. Og ja, det er en af de her nye endportals her, okay. Eller ikke endportals, det her rum. Det er en stor maze nu, hvis jeg ved ikke, om I kan se det på kortet. Men det er en stor labyrint, og et eller andet sted her, der er et rum. Måske er det deroppe. Men det er lidt svært at finde rundt herinde. Lad os se, men der er en masse ting. Hvis vi hopper en etage ned, hvor der er ligesom en portal her, og en masse kister med masser af gode ting. Ressourcer. Alt muligt. Hold da op. Kan vi se den nu på kortet? Nej. Man kan genkende rummet, hvor portalen er rimelig nemt. Jeg kommer tilbage og looter alt det her. Der er ingen grund til, at jeg slipper alt
det med hjem, eller ind i det andet. Lad os se, om vi kan finde den her portal. Prøv lige rundt og se, om vi kan få noget af det her område lyst op. Eller i hvert fald lige explore det på kortet, så den måske genkender strukturen. Her kan vi komme op, åbenbart. Så det her det er noget, der hedder Better Strongholds. Det er en mod, som ændrer... den laver også Better Dungeons og Better Mineshafts og alt sådan noget. Er det her en dead end, eller hvad? Det var det åbenbart. Jo. Nå. Jeg har Night Vision, det er derfor, det hele er lyst for. Det vidste de måske ikke, men det har jeg. Det er en af de der artefacts, jeg har fundet. Kan vi se noget på kortet snart? Nej. Jeg prøver lige at løbe lidt rundt, så vi ikke bruger hele videoen på det her. Oh, nu kan vi se det på kortet. Så skal vi bare finde ud af, om det er op eller ned. Der er en trappe op her. Det kan være, det er det. Yes, her er det. Der er masser af lava herinde. Så lige, jeg ved, det Silverfish-borner, den er faktisk ligeglad med. Så, væk med dig. Up. Sådan. Så vil jeg lige sætte en, en af de her waystones. Herinde. Boop. And portal. Sådan. Så kan vi komme hertil fra, frem og tilbage hurtigt. Lad os lige tømme os lommer. Så vi gider ikke have det der, det der, det der. Dem der er fine nok. Jeg fik en hat af en eller anden mand. Yes. De her tomes her, det er nogen, du kun kan finde, og de er typisk i libraries, i bestemt sted, hvor der er libraries. Og her der fandt jeg en, der er efficiency plus 1. Så hvis jeg har en hakke, der er efficiency 5 for eksempel, så kan jeg putte den her på, og så bliver den efficiency 6. Den er rigtig fed. Så den skal vi lige have med ind. Vi skal have dem der. Den der, den laver vand. Jeg har testet den. Vi kan lige prøve at vise jer, hvad den gør, når jeg kaster den her. Så kaster den derhen. Sæt den ild til ham først. Og igen åbenbart. men det den også gør, er, at vi så det på væggen, der er bagved. Boop. Så laver den en vandkilde. Nej, jeg vil ikke have jer skrammel. Godt. Så lad os prøve at komme ind og se, hvordan det ser ud herinde. Jeg håber ikke, kampen bliver så svær. Sig mig, var der ikke engang, hvor de her nogle gange havde perler i? Det er godt nok længe siden, jeg har set portaler, der havde perler i, når jeg kom ind. Nå, lad os se, hvad vi har herinde. To the end. Ja, tak. Åh. Oh. Og jeg troede, jeg faldt. Og det så ud, som om jeg faldt. Okay. Lad os se, hvad har vi. Dem her, kan jeg bruge den her til det? Lad os lige sætte hopper mode til, så er det lidt nemmere. Okay. Se om den kommer hurtigt nok tilbage. Jeg håber, at den er. Kan jeg gøre det? Så kan jeg gøre det her, fordi... Ja, den fjerner den bare, hvis den er i vejen. Åh. Oh. Kom den tilbage med? Nej, den kom tilbage med obsidian. Det troede jeg, den ville gøre, men det gjorde den ikke. Jeg kan selvfølgelig også bare bruge en bue, men nu har jeg den her, så hvorfor ikke bruge den? Åh. Oh. Kom her. Sådan. Så skal vi bare nakke ham. Så skal vi lige have ham til ånden på jorden eller andet sted. Kom her, ven. Ja, det er en sur plads. Beklager, hvis der er lidt højt her. Og jeg har slået bounding boxes til, så det er nemmere at se, hvor han tænker han. Au, lad være. Nå, så må du få med min bue i stedet for. Hvis jeg kan ramme. Skal han til purge? Han er til purge. Okay. Okay. Se, hvad med de her? Kan vi drille dem med noget vand? Og det bliver så is med det samme. Ja, det kan jeg godt huske, der stod. Og det gjorde det ikke derinde, fordi der var lyskilder i nærheden. Ja, okay. Og nu har vi også... Fedt nok. Og det er endda en boss, ham der. Du skal gå din vej. Jeg skal nakke dragen, og så skal vi gå ud herfra. Ja, vi skal også finde nogle ting, men... Sådan her, dragen. Jeg kan slås med ham der. Endbossen der. Lige nu. Sid lige stille, du der. Unge dame. Og nu kommer en meget høj, men det er de fedeste lyde i Minecraft. Den er bare en dør. Giv mig alle de her ting. Ja, nej, skal vi se, hvor bliver XP'en af? Det kommer nu. 37. Det var ikke meget. Det kan være, de faldet igennem. Ja, 51. Der var lidt mere der. Og herover 65. Fedt nok.
69. Så fik vi det. Og herinde har vi fået løst en quest. Nu skal vi så bare herud. Remote gateway. Okay, hov, hvem? Who are you? Det er ham der. Din nisse. Okay, lad os se. Jeg fik ikke nogen af dem der, det gør ikke noget, fordi jeg skal genopleve dragen alligevel. Det er en af questene, og så kan jeg få de der... Så vil jeg lige bruge nogle andre pearls. Ej, stå nu! Det er fordi, der er et eller andet, der tigger på ham. Det her, det er frost aspect, eller... What? Han one-hit-killede mig. Wow. Okay. Når du dør, så får du sådan en nøgle her. Jeg tror, det er første eller anden gang i den her serie, jeg er død. Og hvis du tager en Ender Pearl, sådan, og så du combiner den nøgle, du får, når du dør med den, så kan du lave det om til en teleporting Ender Pearl. Og så kan jeg højklikke den ud i luften, ligesom en bue. Og så teleporterer den mig hen til min gravsten. Sådan, og så kan vi lige få alle vores ting igen. Okay, lad os lige komme ud herfra. Ham der, han er godt nok skræmmende. Det er som vi ordner de andre ting senere. Så ikke en træls måde at dø på. Noget af det, der irriterende ved at dø, det er, at nu mister jeg, se min hjerter dernede, nu mister jeg min buff med alle de her mange forskellige ting, jeg har spist. Kan I huske, hver gang man spiser 5 forskellige ting, så får du et nyt hjerte og sådan noget, så... Okay, pyt med det. men nu kan vi så komme videre og ud til næste område og finde Unobtainium og alle de her ting, og få Creative Flight ved hjælp af en ring her, og det skal vi bruge det her Unobtainium til, nemlig. En sidste ting. Jeg lavede den her, min furnace, I kan huske, jeg havde en hurtig furnace. Den her opgraderet først til, jeg skal lige trykke på de rigtige knapper her. Først opgraderede jeg den til Aldermodium, og der skal du bruge en Netherite furnace. Det havde vi i forvejen. Og efter så opgraderede jeg den til en Vibranium furnace. Og hvis vi prøver at se nu, hvis vi tager et eller andet, vi skal prøve at koge her, noget sand for eksempel. Lad os tage nogle stakke. Og så hvis jeg putter dem ind i her, prøv at se, så hurtigt den koger dem. Den tager 32 af gangen. Så ryger de herover. Så den er rigtig fed. Den næste, vi opgraderer til, den tager en hel stak af gangen. Den er rigtig cool. Nå, nu vil jeg rydde op i alt det her rod her. Det gik jo ikke så godt. Jeg skulle måske have haft... det kan være, jeg skulle have haft en anden hat på. Hvor er den anden hat egentlig henne? Min gode hat? Det ved jeg ikke. Skal jeg til at lave den igen, eller er blind? Er den i min inventory? Eller en taske måske? Det ved jeg ikke. Jeg finder den. Det kan også være, at den ligger i det andet. Men jeg vil stoppe for i dag. Jeg ved ikke lige, hvor langt afsnittet er blevet. Men tak fordi du så med. Næste gang skal vi ikke ende og skaffe de der forskellige ting. Og så ved jeg ikke ellers, hvad vi lige skal kigge på. Hvis I har nogle idéer, så sig til. Hehe. Vi ses. Hej hej.